så er vi kommet i det helt rette udstyr. Altså, skal man ikke have sokkerne af? Jo, jeg bliver faktisk nødt til at bede dig om at tage dem af, fordi man skal have bare tæer, når man Jeg har bare træner. Jeg har bare vasket den længe. Ja, Man er altså nødt til at få den af. Er det noget med, at man besudler stormesterens gulv? Skulle jeg også have vasket dem inden? Lad være sådan ind på mine fødder. Super, Juba. Vi har også lige, vi kan jo godt lige sige, at vi er lige tvunget, at han havde sådan en stor t-shirt indenunder, som han ikke lige kunne. Men det har han også fået taget af. Og det var sjovt. Det var rigtigt. Gå ud og læg dine sure, taglige sokker. Lisa, jeg synes, at det er rigtig flot det her. Der mangler bare lige lidt noget, og det er sådan et bælte. Ja, det gør der. Til ligesom lige at se lidt prof ud. Hvordan gør man det? Nu har du faktisk snydt lidt, fordi når man starter, så har man en hvid krave på. Det er kun sortbælterne, der får lov til den sorte krave. Så du er lidt heldig i dag. Nå, så lidt prof ser jeg ud. Det skal vi nok få lavet om på Man lidt. starter normalt med det hvide bælte. Men det kunne jeg ikke lige finde til i dag. Så jamen, det gør ikke noget, vi ser lidt ekstra professionelt ud. Over. Så vi starter med sådan her. Ja. Og man må ikke tage bæltet. Bæltet må ikke røre ved jorden. Må det ikke det? Er det lidt overtro? Det har noget med respekten at gøre. Ja. Man skal gå rundt, det er bare til ja. Hold da op. Og grøn, hvor langt op ad ranglisten er jeg så? For der er jo alle mulige farver, ikke? Der er også rød og... Ja, man starter med gul streg, så kommer gult bælte, orange, så kommer grønt. Og blåt, og rød streg, rødt. Rød bælte med en sort streg, 2 sorte streger, 3 sorte streger, så kommer det sorte bælte. Hold op. Okay, så jeg er okay rangeret her. Og når man så har det sorte bælte, så er man bare den bedste. Så kan man ikke blive bedre. Så er man første dan, hedder det. Okay. Lidt stift. Hvad hvis man hedder Dan i forvejen? Så hedder man Dan med første dan. Hvor mange Dan kan man få? Hvor meget har du? Jeg har tredje dan. Okay. Og det er faktisk gået rimelig stærkt, når man tænker på, at jeg kun har trænet 11 år. Fordi der skal minimum gå 1 år, eller 2 år imellem første og anden dan, og fra anden til tredje dan skal der mindst gå 3 år, og så videre. Og det højeste, det er 10. dan, men der er kun en i verden, der har det, og det er præsidenten for Taekwondo. Og han er mega god. Ja, det kan han banke præsidenten for Jiu-Jitsu-klubben? Det ved jeg ikke helt, om han kan. Det er jeg sikker på, han nok... Det er en battle. Det skal vi se næste år i Voice Show sommer. Så samler vi de bedste inden for alle. Han er ved at blive gammel efterhånden. Skal du ikke lige... mange år. Anders, han skal også have et billede på. Nej, det ser ikke så langt ud. De er lidt korte. Det kan godt være, at jeg får fat i børnebillederne. Skidt med det. Lidt ked af, men... sådan der er lidt mere at give af på dit. Og så rundt om. Men man ser lidt mere professionel ud, lige så snart man får det der på. Rundt hele tiden. Så... Kan man godt få sådan en dragt, der er sådan lidt mere baggy med lidt hængerøv, som det er moderne blandt de unge folk her i Gladsaxe? Nej, det kan man ikke, men du kan sikkert hæve den lidt længere ned. Så. Ja, fordi nu kan jeg godt mærke, det være, du føler dig lidt mere smart. At bæltet bliver der ikke brugt til at holde mine bukser på plads med. Det kan jeg da godt mærke. Det gør det ikke. Det er lidt svært. Men ser meget mere professionel ud nu. Du ser prof ud nu, så er det bare, om du kan finde ud af nogle ting. Det er også fjollet, at der er sådan en stor knude på, i stedet for bare lige at hurtigt lave et råbåndsknob. Det må man ikke. Der er en helt bestemt måde, man skal binde den på. Det skal jeg sige sådan derud. Men nu ser vi lige dumme ud, så det er super. Og så skal vi slås. Lidt længere ned. Det er dig, der har bundet helt deroppe. Det er dig, der er underviser på talentholdet. Ja, altså. Men ligesom, man kan jo ikke bare gå i gang med at lave alle de vilde ting. Vi skal vel varme lidt op først. Ja, det skal vi i hvert fald. Det er meget vigtigt, at man varmer godt op, inden man begynder at træne, så man undgår skader. Okay. Må jeg lige prøve at vise dig, hvis jeg sådan bare lige umiddelbart lige gør sådan her. Ser det så ikke lidt proft ud? Jo, det må man sige. Ja, okay, super. Prøv at lave noget lignende her også. Bare lige. Ja, det er godt. Det er rigtig godt. Og så suger vi lidt på tæerne igen. Han skal have strukket lidt mere ud, kan jeg se. Altid gå efter skinnebenene, har jeg lært. Nå, det har du lært. Okay. Ja, så havde jeg jo pareret, for jeg kan jo det der med lige. Men hvad skal vi gøre for ligesom at varme op? Nu skal vi jo i gang. Ja, der er det jo, så skal vi svinge armene lidt og køre rundt i... Hov, så falder den her. Ja, indtil videre er det ikke så svært med det taekwondo. Nu er det ikke så meget armene hver sin vej, kan du måske det?
Ja, hver sin vej og tilbage. Det er jo ikke, vi skal jo være nogen, der holder... Men løber man også, så hvad gør man? Ja, Giv mig den der, så kan du svinge armene hver sin vej. Jeg kan Sådan få lov til der. at løbe lige om lidt. Jeg tror, jeg er varm nok nu. Jeg har det fint nok med bare at se på pigerne, der begynder at svede. Nu skal du også lave noget. Okay. Er det så det, det starter alle timerne med? Der er jo mange former for opvarmning, som man kan lave. Man skal jo helst lave noget forskelligt hver gang, men selvfølgelig varmer man først op. Har du haft mange skader? Ja, det har jeg haft nogle fibersprængninger og sådan lidt forskelligt, men det er jo nogle gange, så træner man så meget op til store turneringer, at man godt kan få nogle skader. Du har aldrig fået nogle skader, fordi der er en, der lige er kommet til at losse lidt for hårdt på kæben af dig, eller blevet sparket lige på kæben, men jo, jeg har da prøvet at blive sparket på knæet og sådan lidt forskelligt. Au. Det var det, jeg sagde. Man skal til det. Ja. Nu laver du også den der. Nu er jeg ved at være rigtig godt varm, så kan du lige tage det sidste. Men altså, mens vi lige varmer op, så kan der jo lige komme en lille pause. Og så når vi kommer tilbage, så skal vi i gang med at lave nogle af de der sådan rigtige moves, og ikke alt det der armsving.